Vi har besøg af to partiformænd, hvor vi i aften har inviteret de to formænd for Grønlands Eneste Parti, og jeg siger velkommen til Nico Olsen, formand for Partiet Inuit, og Hans Enoksen, formand for Partiet Nelaok. Og jeg byder også velkommen til seerne, lytterne og ikke mindst dem, der er ankommet hertil GU's aula her endnu. Der er godt nok ikke mange, men velkommen alligevel. En meningsmåling udført af Opinion, udført mellem 6. og 17. november, på baggrund af lidt over 800 personer, viser, at Parti Inuit er tvivlsomt, om det kommer ind i Inatsiartut, mens det på den anden side er så godt som sikkert, at Parti Nelaok kommer ind, og kommer ind med måske helt op til 4-5 mandater. Jeg skal også sige, at at meningsmålingen viste, at det var 83%, der svarede, der gerne ville besvare på grønlandsk og det resterende på dansk. Jeg vil gerne præcisere, hvilke målsætninger I har. Hvad er Partiet Nelaoks hovedmålsætning? Det er selvfølgelig sikring af befolkningens livsvilkår at arbejde herfor. Det er et arbejde, som vi lægger afgørende vægt på. Det har i det sidste år været sådan, at vi tæt klemmer det lavest bemidlede samfundet i bygder og yderdistrikter og i de store byer, hvor der også er masser af mennesker, der lever på et eksistensgrundlag. Under den indeværende valgkamp, så lægger vi vægt på, at vi drøfter boligforholdene, at vi gør det billigere at bo, at vi forbedrer uddannelsessystemet, at vi forbedrer de uddannelsessøgendes vilkår, kollegiemæssigt og familiært. Og vi har også altid lægt på, at fiskeriet og fangsten her i Grønland skal sikre, at de primære erhverver får mest muligt ud af disse. Jeg mener, at vi er kommet i en situation, som ikke længere er acceptabel, og der vil også Partiet Nelaok også være med til at arbejde for at lede reformen her. Da I blev stiftet den 8. marts i år, der siger du, at de såkaldte partiledere er klar til at forsvare det mest bemidlede, citat slut. I det grønlandske samfund, der er jo ikke mange såkaldte kapitalister. Hvordan er det blot for at sikre stemmer? Det er en af vores hovedbudskaber, det er, at vi er ved at tabe en generation på gulvet. Vi har indført selvstyre, hjemmestyre, først hjemmestyre på baggrund af befolkningens ønsker. Og vi kan ikke tillade, at der bliver flere og flere, der lever et eksistensgrundlag, og det kan vi ikke længere leve med. Vi som politikere, ikke mindst dem, der bor i bygder og yderdistrikter. Der er også mange i byerne, der bliver smidt ud af deres lejlighed. Der bliver flere og flere, mens det også bliver smidt ud af genhusnings, de steder, hvor der tilbydes genhusning. Det er det status, der er, at vi skal forbedre forholdene og således sikre, at alle får gode vilkår. Vi kan ikke i kampen for øget selvstændighed. Vi kan ikke blot arbejde for os, vi må også arbejde for de svageste. Alle skal serviceres lige, og det er kun derigen, vi kan skabe et samlet folk. I den netop citerede citat, så blev det også slagt, at folk, der bor i renoveringsmodne lejligheder, der ikke lige fremfremmer sundheden, det er også blot dem, som også har alvorlige problemer ved siden af
i økonomiske nedgangstider, hvordan skal vi sikre, at disse får den nødvendige hjælp? Bliver det ikke ret dyrt, men det bliver meget dyrere, hvis vi ikke gør noget. Det koster selvfølgelig noget, og jeg mener, at vi har nogle gode muligheder for økonomiske indtægter. Det er plotstyringen, der er forkert. Vi har så mange ressourcer, at vi endda tilkalder masser af arbejdskraft udefra, selvom vi måske kunne skaffe mere arbejdstids her, og så derudover bruger masser af penge til rejser med mere, som vi sagtens kunne bruge til styrkelse af uddannelsen, for eksempel. Og det er den retning, vi gerne vil ændre udviklingen. Vi mener også, at der er mange fiskerimuligheder, som vi ikke udnytter. Der er mange, som ellers vil klare sig selv, der ikke kan få licens. Der er mange, der fisker efter hellefisk, efter torsk, der nu holder stille. Og det har vi ikke råd til. Vi har ressourcer nok, og vi mener, at vi skal kunne fiske fuldt ud, således at vi derigennem også kan skabe flere indtægter til samfundet, og dermed få flere midler til at prioritere med, for eksempel til fordel for uddannelse af vores grønlandske ungdom, da det kun er derigennem, man sikrer økonomien på længere sigt. Vi kan ikke blot importere alt mennesker og ressourcer ud fra. Lad os udnytte vores ressourcer bedre. Det vender vi tilbage til. Partiet Inuit, formand Nick Olsen. Hvad er jeres væsentligste grundlag for jeres politiske arbejde? Partiet Inuit blev stiftet for at sikre, at landets oprindelige befolkning fik den mest retfærdige befolkning på alle mulige områder, og at man styrkede den grønlandske identitet på alle områder, på uddannelsesmuligheder, i det sociale arbejde, og også lønmæssigt således, at disse rettigheder bliver indfriet. Partiet Inuit bliver også oprettet, fordi vi mener, at det er væsentligt og har en klar politik om, at vi har en klar politik over for rigsfællesskabet, EU, vores nabolande og Arktis, og det er i den forbindelse meget vigtigt, at der er rundt omkring Arktis, og vi bør derfor også arbejde for at sikre vores interesse i den forbindelse. Men det kan vi jo bruge masser af tid på, men partiet Inuit mener, at de søger også at rejse forskellige problemstillinger op, og det er noget, som alle ikke altid er glade for. For eksempel omkring den alt for omfattende dobbeltadministration, der er ved, at man har haft to sprog i administrationen. Baggrunden, vi påpegede problemet, og heldigvis så viser HS-analyses undersøgelse fra i går, at det i de kommende år, at det, hvis der skal ske en nedbringelse af de offentlige udgifter, så bør dobbeltadministrationen holde op, og at den mest effektive administration er indstrenget og indsproget, og hvilket vil være bedst for de bedste og fleste i samfundet. Vi er flere gange blevet påpeget omkring vores propolitik, men her skal vi sige, at vi prøver på at bryde lovgivningen, og at ikke vi følger til Inatsisartuts forretningsorden, og at vi ikke har afleveret forslag. Det har vi rent faktisk gjort. Vi har rent faktisk afleveret 30 forslag, men og den forbindelse vil jeg præcisere, at hvis vi havde brudt lovgivningen, så var der ellers ikke været grundlag for at arbejde i Inatsisartut. Men pågældende paragraf siger, at der står i det danske ordlyd, at det danske sprog kan anvendes i offentlige spørgsmål. Der står ikke, at det skal bruges. Der står, at det danske sprog kan bruges i offentlige anliggender. Det er ikke et krav, at alt skal være oversat, og det er den opfattelse, vi har. Den nye sproglov fra 2010, den blev indført, så har vi sagt, at man har ikke gjort noget som helst for at forhindre den dobbeltadministration, der var som følge af to sprog. Og vi har ment, at
de burde kuldegraves, og vi mener selv, at vi ikke kan bruge det selv i Inatsisartut arbejdet. Vi har faktisk selv udarbejdet forslag, selvom der er nogen, der siger, at vi ikke har udarbejdet forslag i Inatsisartut, og at vi ikke har arbejdet. Men der er rent faktisk papir på, at vi har fremsat forskellige forslag, men vi bør gå videre også for at få vores synspunkter igen, også ved at oversætte til grønlandsk. Men jeg mener, at vi har noget det, vi ville. Brug af det grønlandske sprog er selvfølgelig vigtigt, men det er åbenbart noget, som vælgerne ikke har været så glade for, og det er derfor, I får så dårlige tal, måske. Og at det ikke er sikkert, om vi får valgt nogen ind i det nye Inatsisartut. Hvad er det så, befolkningen ønsker, når det ikke er det, som I står for? Det er da ikke noget odiøst. Vi ved også, hvad det er, vi laver. Det står ganske klart, og partiet nu stoler også på sig selv, og tror også på vores egne evner. Der har været en stor debat i pressen, hvor man prøver på at begrænse vores muligheder for at komme frem, fordi vi primært arbejder på grønlandsk, og vi afholdt for eksempel vores landsmøde, hvor der kom ikke en eneste journalist fra den grønlandske presse. Der var kun en enkelt fotograf til stede, men der var ikke nogen, der således dækkede vores landsmøde, og vi fremsendte en kommuniké til pressen med det resultat, at man sammenligner mig med Hitler, og efter at jeg kom fra Island, og at jeg var rabiat nationalistisk, og at jeg krævede langt mere, men det var jo ikke mig, der lavede det, fordi det var en advokat, der havde lavet det, så. Hvad er så baggrunden for, at I føler, jeg var fuldt? Det var ikke det, jeg sagde. At jeg siger ikke, at jeg føler mig fuldt. Det er det faktiske forhold, som jeg fremfører. Det har haft et resultat, at befolkningen tror, at vi ikke følger lovgivningen. Men det er ikke på nogen tilfælde, men det er ikke på nogen rigtigt. Folk har fået en forkert opfattelse, og det som følge af den indflydelse, som pressen har haft på pressedækningen. Vores dansk natur, vores stolte forfædre og vores styrke som et folk kommer tit og ofte ind på, også i jeres præsentationsprogram her for nylig her i KNR. Det er også et smukt land, vi lever i. Det er der ikke noget dyst i. Og det er vi stolte af alle sammen at fremføre, men det er også mærkeligt. Det er også tydeligt, at her i denne valgkamp, når der bliver sat spørgsmål til, om I vil hjælpe os, så siger I selvfølgelig, hvad vi hjælper. Hvilken økonomisk form for støtte vil vi have? Kan du komme med et eksempel? Ja. For eksempel, når vi kigger på vores smukke land og smukke natur, og mens på den anden side har folk med alvorlige problemer, hvordan er det, at vi sikrer, at de får bedre vilkår ud fra naturens ressourcer, eller hvad er det, I mener? Jeg tror, jeg kan følge dig. Jeg kan for eksempel nævne, at det for eksempel inden for bygge og anlæg, så importerer vi masser af byggematerialer udefra, mens vi ikke udnytter de muligheder, vi selv har, for eksempel lær og moder. Vi har jo ikke udnyttet vores vandkraftpotentiale godt nok. Jeg fik også en opregning fra sidste møde, at så importerer vi masser af varer. For eksempel inden for bageriet, så bliver der importeret masser af bag ind, mens det ellers selv kan lave den brød, det laver. Så
For eksempel en privat bageri på konkurrence fra Bake-Off i de store kæder. Så vi mener, at vi bør beskytte de små erhvervsvirksomheder, og vi bør begrænse de forhold, der er. For eksempel, at vi importerer alt for meget. Lad os beskytte de produkter, som rent faktisk kan udføres her i Grønland, fordi det også styrker den økonomiske situation her i Grønland. Jeg er også meget enig i Hans Enoksen, at der også er masser af muligheder inden for fiskeriet. For eksempel Polar Seafood og Ukraine besidder en alt for stor magt i forbindelse med tildeling af kvoter til de udenlandske fiskere. De besidder nu 57% af kvoterne. Man kunne sagtens fastsætte en 50-50-ordning således, at der bliver tildelt flere kvoter til de kystnære fiskere, som indhandler direkte til de lokale industrier. For eksempel var vi også i Umanak, at der var begrænsninger, der ikke var nødvendigt, mens der lige udenfor var masser af hælefisk, men hvor der var store begrænsninger. Så der er muligheder der. Vi kommer ind på fiskeriet senere, og jeg har et spørgsmål til jer. Jeg vil gerne spørge begge to, men jeg synes, at det er at være grønlænder om vores sprog. Evnen til at kunne tale grønlandsk, den beskytter I på alle måder. Det kan vi høre. Og at det, at man ikke skader det at være grønlænder. Selvom det er irriterende at fremkomme med eksempler. Har I tænkt over, at det kan sammenlignes med Dansk Folkeligt Parti? Også fordi de siger, at man skal begrænse indvandringen til Danmark af udlændingen. Der er jo nogen, der for eksempel der nævner det på Facebook og på de sociale medier med hensyn til det. Hans Enoksen. Det er ikke så mærkeligt, at vi beskytter vores grønlandske identitet. Vi skal lige sørge for os selv. Vi har været tilskuere i 300 år. Jeg vil ikke stå i den samme situation i 300 år. Lad os tage et eksempel. Arbejdsevnen, som man ellers har, eller arbejder, man ellers har. Hvis de bliver erstattet med arabisk talende folk, gud, hvor ville det altså blive ikke accepteret. For så skal danskerne jo have tolket til, at fordi arabisk talende til at fungere. Det vil jo under ingen omstændigheder. Danskerne vil under ingen omstændigheder acceptere det. Servicering af grønlænder er på det laveste her til lands. Og vi, der kun er grønlands talende, vi er tilbageholdende, når vi skal henvende os til kontor. Vi bliver spurgt om, hvorvidt jeg har en tolk til rådighed. Det er dem, der bliver kaldt hertil, som skal have en tolk. Det er det, vi skal understrege. Dem, der kommer hertil, de bør også mindst kunne forstå grønlandsk, så de kan forstå det folk, de skal arbejde for. Grønlanderne skal beskyttes, fordi vi har været placeret lavt med hensyn til de højere stillinger, for de fleste vedkommende bliver bemandet med danskere. Vi er i gang med at uddanne fiskeskibere. Hvem er det så der er skibere på vores trawler i Royal Greenland? Det er det udlandske. Vi har nu, der skal være en grænse for vores tålmodige liv i 300 år. Vi skal sige, at nu er det, at vi tager roret og skal til at arbejde for os selv og hjælpe os selv. Da du var formand for Naalakkersuisut, må du også have oplevet dette. Men jeg synes, at henvendte sig til det offentlige. Hvordan var det? Da jeg var formand for Naalakkersuisut, det er korrekt, at de er som udelukkende grønlandssproget. Ikke havde nogen problemer, fordi jeg havde assistance af dygtige tolke.
Men da jeg sagde, at der skulle forsøges at grønlandiseres, der nåede jeg et mål, som mange havde frygtet. Samtlige bankchefer blev erstattet med grønlandere. Samtlige formand for selskabernes bestyrelser blev også erstattet med grønlandere. Og direktørerne blev også erstattet med grønlandere. Og på den måde kunne jeg mærke, at grønlændernes selvtillid blev styrket, og grønlænderne begyndte at træde frem. Det er det, jeg blandt andet er nået, så får man fornært af Gershus. Noget, som mange har frygtet. Men uheldigvis så er det blevet tabt på gulvet. Det hele blev tabt på gulvet, efter at vi trådte tilbage. Derfor vi er under ingen omstændigheder holde protect beskytte mine medgrønlændere. Det er det der med at blive sammenlignet med Dansk Folkeparti. Det er ikke noget overraskende spørgsmål, det du stiller der. Vi har jo set Dansk Folkeparti, som sagde, at du ikke er velkommen i mit land. Det er det, deres formand har sagt tidligere ved debatter. Det har vi aldrig gjort. I vores regler står der, at vi ønsker at behandle alle, sådan som vi ønsker at blive behandlet selv. Men det, der bør være, er, at folket skal have nogle fælles regler, og folket skal også kunne beskytte sig selv. Det er det, vi snakker om. Jeg har under ingen omstændigheder sagt hårde ord mod danskere. Men der er mange danskere, der kun tænker på penge, men der er også mange danskere, som har gode hjerte, som vi kan lide, og som vi har behov for, så vi også har, har lyst til at arbejde sammen med. Jeg synes, det, der er for meget drejning hen mod, at vi er racister, og at vi danner kløft. Vi har aldrig dannet en kløft, men der skal etableres en bro. Vi har kæmpet for, at der bliver etableret en bro mellem kløften. Vi har drejet debatten en måde, at debatten ind mod grønlændere, der bliver negligeret, og det grønlændere, der også bliver negligeret, også begynder at deltage i debatten. Det bør også være sådan, at det grønlandske samfund, det grønlandske folk er også et folk, der stoler på sig selv, og som også selv tager ansvar. Vi kan ikke blive ved med at forvente at blive hjulpet af andre. Hvis vi bliver ved med at stå på den måde, så kommer vi aldrig til at have lysten til at blive selvstændige. Altså det der med at stå der og vente på, at der er nogen, der giver penge udefra. Det er blevet en sygdom, at man forventer, at der bliver bevilget penge udefra. Og der er det jo uhyre vigtigt, at vi i rigsfællesskabet samarbejder. Og det er det, vi stiller. Og det er det, vi kan se, at vi er hen imod. Og vi siger også, at det i forbindelse med etableringen af en stat, der skal staten, der skal kongeriget Danmark, der skal der er kongeriget Danmark den allervigtigste samarbejdspartner. Jeg blev trykt ned som tidligere formand for Naalakkersuisut, som dansker, ja, som grønlænder, og galt for at være racist, og der blev sagt, at danskerne er mine fjender, og jeg har mange danske venner, og vi har ikke nogen problemer med, når vi samarbejder med dem. Det, vi kæmper meget for med hensyn til grønlændere, er, at vi ved, at dem, der kan være med til at være med til at få Grønland til at stå op, og har lyst til at samarbejde og få os arbejde med, også fordi de skal dø her, så lad mig tage et eksempel. Altså, grønlænderne underviser jo dem, der er kommet hertil. Der bliver tækket hertil. Det lærer dem at lære dem. Og så bliver grønlænderne placeret under danskere. Og de er meget dygtige
tilkalde arbejdskraft, som vi kommer hertil, som vi også betaler videreuddannelse med. Vi betaler for deres videreuddannelse, og så rejser det på år senere. Hvorfor vil vi ikke bruge dem til uddannelse af flere grønlændere, således at vi kan få flere grønlændersproget, der kan servicere deres egen befolkning, således at folk får den nødvendige tillid, da vi ved, at det også har den nødvendige kunde. Men der er også mange arbejdspladser, som ikke kan besættes af lokale arbejdskraft, fordi vi heller ikke er så mange. Ja, det er et faktum, at der er mange arbejdspladser, som ikke kan besættes, men der er også en hel del arbejdspladser, som ellers kunne besættes med grønlandsk arbejdskraft. Der er mange grønlændere, der blot ser på som tilskuere. For eksempel så er det sådan, at det i mange hjemmeselvstyrede selskaber, så er der ellers mulighed for at løfte den grønlandske medarbejders stand, men det sker sjældent. Vi skal selvfølgelig kigge særskilt på arbejdspladser, hvor vi ikke selv har den nødvendige uddannede arbejdskraft. Men der er alt for mange steder, hvor vi importerer arbejdskraft i stedet for at bruge uddannet lokal arbejdskraft. Det giver langt mere, hvis vi udnytter de kræfter og ressourcer, der er lokalt. Men hvem er det, der ikke vil ansætte os grønlændere? Hvem er det, der skaber problemer? Der er mange danske topledere. Hvis vi kigger på trålerbemandingen, så er der det er et faktum, at det ikke er, at det primært er dansksproget personale, der ansætter for eksempel officerer i skibene. Vi bør sige, at grønlænder bør besætte flere og flere ledende poster, der vi også har flere, der er kommet i stand, og vi bør udnytte disse muligheder bedre. Vi bør kunne udnytte uddannede grønlænderes uddannelser bedre. Nico, er du enig med Hans Enoksen? Hvis jeg var jer, så jeg er enig med Hans Enoksen om, at hvis jeg var jer, så vi ligner helt andet for meget. Så det kan derfor blive en rigtig duel, men det er rigtigt, at der er mange grønlandske med erhvervsfaglige uddannelser, der er registreret som arbejdsløse og retter henvendelse gang på gang og ikke får de job, der er mulighed. Vi har mange grønlændere, som vi behandler uværdigt, og det er kun vores skyld. Det er vores politiske styring, der har skylden herfor, hvorfor vores budskaber jo har bund i den virkelighed, vi lever i. Men det er ærgerligt, at man fra pressens side prøver på at vende vores udtalelser i en forkert retning, og det kan vi ikke blive ved med. Ja, vi har et spørgsmål til jer begge to omkring emnet. Er det ikke netop vælgerne, der, som I skal fiske efter? Hvorfor vil I ikke blot samarbejde, når I siger, I har budskab til de samme vælgere? Ja, det kan vi sagtens sige til hinanden, fordi vi sidder jo også tæt på hinanden i vores partigange, men der kan ikke herske tvivl om, at der er flere og flere, der fremfører synspunkter om, at man skal beskytte den grønlandske arbejdskraft. Vi ved, at Hans Enoksen har været formand for Siemens og været formand og prøvet på at vende udviklingen i den rette retning. Vi mangler folk, der har det nødvendige evne til at sige, at vi kan klare os selv. Grønlænderne kan sagtens klare os selv. Men vi er ikke de store problemer, os to partier imellem.
Men vi har to selvstændige partier. Vi har vores eget parti, som vi har udviklet og fået vores egen avis for at komme frem med vores synspunkter. Som man ikke fra den side tager særligt alvorligt. Det er ikke fordi, vi forfølger dansksproget, men det er, men den danske del af befolkningen er ret gode til at få os kives. De ved, hvordan, hvor lidt det er at splitte den grønlandske befolkning, og det må vi komme væk fra. Bør vi så ikke være mere voksne? Ja, det selvfølgelig bør vi det. Det er også det, vi bør samarbejde om. Det er ikke vrede. Vi sidder i alvorlige problemer. Det kan man ikke lægge skjul på. Det er fordi, vi prøver på at finde løsninger på disse problemer. Hvorfor samarbejde ikke? Hvorfor taler jeg ikke om samarbejde? Vi har i den tid, der har været i Inatsisartut siden sidste valg, haft et meget godt samarbejde, hvor blandt andet har udarbejdet ordførerindlæg sammen. Men her vil jeg gerne lægge vægt på, at vi som sagt så bliver befolkningen af yderdistrikterne og bygderne let tilbage, ligesom den samme tendens er gældende i de store byer, hvor det mest bemidlede bliver ladt i stikken, og hvor der bliver flere og flere, der bliver sat ud af deres lejligheder med mere. Så der er behov for reformer. Vi bor i et koldt land. Vi er også et træt til et varmt bolig. Det kan ikke kun gælde for nogen. Det bør gælde for alle. Alle har ret til en bolig, der kan betale. Og i dag er det også sådan, at det primært er det mere bemidlede, der får lån fra banken til at bygge deres egne lejligheder. Men der lokalt mange steder er sådan, at der er mange huse, der har fået skodder for deres vinduer, fordi dem, der har beboet det, ikke kunne betale dem og er blevet henvist til sølle lejligheder, som er meget kolde. Og det er en udvikling, som vi ikke vil animere til. Vi skal den modsatte vej. Hvis befolkningen i byerne kan få gode boliger, så er det der også muligt i bygderne. De seneste, så de forrige naalakkersuisut havde end ikke et større anlægsopgave i bygderne, så det afstedkommer også, at bygderne og yderdistrikterne bliver glemt. Der, vi skal også huske på, at der også er personer de steder, og det er en del af befolkningen. Men hvordan får vi råd til at løse disse problemer således, at for eksempel folk i bygderne kan få råd til at bo i en bolig, som de kan betale? Det er kun det, der er vejen fra. Vi bør også kunne veje for, at de kan få et arbejde. For eksempel så ligger torske- og helfiskefiskeriet stille. Der er mange, der ellers kan fiske, som ikke kan få licens. Der er mange, der er blevet ramt på deres pengepunkt. Det vil ellers gerne skabe indtægter, men du kan desværre ikke få licens, for du har fisket sidste år. Selvfølgelig kunne han ikke have fisket sidste år, da han ikke har haft licens. Men det bliver i stedet henvist til det sociale system. Det er ikke en mulighed, som vi bør ty til, som allersidste mulighed. Lad os udnytte de muligheder, der allerede er på baggrund af de ressourcer, vi har, som vi sagtens også kan udnytte mere. Fiskeriet kom du selv ind på. Partiet nu vil gerne sikre et bæredygtigt erhvervsliv, hvorfor I ikke er så glad for ubegrænset fiskeri. Er I enige med det, eller ej? Jeg mener ikke, at det grønlandske samfund er sådan, og kulturelt så respekterer de altid fangstdyrene. De har aldrig nogensinde udryddet et dyr i deres historie, men de begrænsninger, der er, det kan gå ud over vores livsform, for eksempel omkring Upernavik og
Omaner. For eksempel, der er flere alkefjæle, så der ikke længere alke. Men det bliver, de har jo ikke blevet udryddet, de har jo blot flyttet sig. Det ved vi jo godt. Der er mange historier. Det ved sagtens, hvordan dyrene vandrer, og om, hvordan for eksempel om lomvinsvaksen foregår, så vi bør også drage hensyn til lokale forhold. For eksempel er alkefangsten uretfærdigt fordelt. Så der er nogle ting, der ikke hænger sammen. For eksempel har der været budskaber fra fangerne i Avanosvang om, at den kvotering, vi har i dag på for eksempel større pattedyr, gør et indhug i det naturlige økosystem, hvor blandt andet store mængder narhvaler spiser store mængder hellefisk, helt op til 130.000 tons, mens den udskæres kvote kun er på 30.000, mens der er stor kvote på narhvaler. Og der er noget, der ikke hænger sammen i vores økosystemer. Vi kan også kigge på cellerne, som også spiser store mængder fisk. Skal vi indføre andre systemer, kvoteringssystemer eller hvad? Nikotin mener, at det er alt for meget biologerne, der har alt for meget, der skulle have sagt, at vi kan ikke længere udføre det hovederhverv, som vi siger, vi har her i Grønland, og vi begrænser muligheden for at udnytte de muligheder, der er. Vi kan ikke give al magt til biologerne. Når du anskaffer dig et fartøj, og når du bliver skipper, så kan man ikke blot tage nogen udefra og blot sige, jeg mener, at vi bør ændre tankegangen. Og det er derfor, vi siger i nærværende valgkamp, at vi til stadighed vil tage udgangspunkt i vores nationale interesser. Det kan være svært at forstå for vælgerne, men også for pressen, da det er også meget begrænset, hvor meget der kommer frem. Men vi lægger vægt på, at vi, det grønlandske folk, at vi tager udgangspunkt i vores egne kulturelle værdier på alle områder, fordi vi tror på, at vi kan selv. Fiskeriet har været en meget stor udvikling til gamle dage, fra robåde til store kuttere. Der er selvfølgelig langt hurtigere muligheder for at opfiske ressourcerne. Nu bruger man trawlere, langt hurtigere fartøjer og andre mere effektive fiskeriredskaber. Er der ikke, hvis vi stadig bruger disse udskaber, er der ikke risiko for, at vi kan udrydde vores ressourcer? Det tror jeg ikke på, men måske burde man undersøge forholdene reelt i Grønland om, hvor mange og hvor omfattende muligheder der er. Hvis vi ikke gør klit på torsken, så hvis vi alle som går ud i en robåd og fisker torsk, så vil der være mange tilbage, også efterfølgende. Vi ved, at torskekvoten har været for højt, hvor den blev for højt med 1512. Det forbindelse sagde jeg, at behov snarere heller var 5.000 tons. Og at ekstrakvoten allerede er blevet fisket op, det viser jo, at vi har haft ret. Men vi er enige om, at vi ikke længere skal give fiskerne de samme vilkår allerede fra næste år. Er du enig i dette, Hans Enoksen? Det er jeg altid enig i, hvis det er til fordel for fanger og fiskerierhvervet, for at sikre erhvervets fremtid, da vores lands økonomi jo er primært baseret på disse erhverv. Der er ikke en råstofvirksomhed, der er ikke så meget turisme. Når fiskeriet stopper, bliver alle ramt. Butikkerne, taxavognmændene, alle bliver simpelthen ramt. Så det gør meget ondt. Og jeg ved også, at små kvoteforholdelser jo er ikke til fare for den samlede bestand.
Og det vil være, jeg forventer, og det er ikke uansvarligt, det er mere ansvarligt at sørge for, at samfundets maskineri fortsat virker og får den nødvendige olie. Vi har aldrig udryddet en dyreart, for eksempel, men så ved vi, at europæerne jo har udryddet visse dyreart, for eksempel hvidhvaler visse steder fra vores kyster, fordi der har været meget stor fangst med garn tidligere, således at europæerne kunne få lys på deres lampeskærme eller vejbelysning. Mens jeg nu på den anden side, og tit og ofte plejer at påpege os for, at vi fanger og spiser, hvad de dør. Som et eksempel kan jeg nævne, at i forbindelse med reformen af hellefiskefiskeriet, har det der sted kommet, at det der har ramt mange familier, hvor der blev den her fartøj, som blot har fået en gurte på 24 kilo, er det realistisk? Hvad ville du ellers have indført? Det skulle også have været sådan, at alle trygt skal kunne fiske og følge med i de regninger, de har i deres dagligdag, for eksempel til husleje, men det er man kommet væk fra nu, hvor man siger, at der ikke længere, at der ikke er så mange, at der bliver indført alvorlige begrænsninger. I forbindelse med fuglehøringen, så kom det også frem, at man foreslår, at fritidsfiskere kun får lov til at fange 2 fugle per tur, og det kan vi ikke leve med politisk. Det viser et totalt manglende forståelse for fangerne. Der er også mange kvoter, der ikke bliver fanget på grund af den alt for skrappe kvotering. For eksempel så opfiskede vi ikke hele kvoten på hellefisk, selvom der har været flere ansøgere, og således at vi kunne ellers have sikret, at den samlede kvote blev opfisket. Der var flere grønlandske rederier, der ikke fik kvote, mens andre rederier med udefrakommende interesser fik kvoter. Så derigennem har vi tabt en hel del på, at vi bør være dygtigere til at udnytte de muligheder, der er. Hvis vi havde givet vores grønlandske fiskere muligheder også for at fiske makrel, så ville det have været til en meget stor hjælp for vores lands økonomi. Tidligere har der været sådan, at en kvote for eksempel på 2.000 tons ikke blev opfisket ved Upernavik, mens således tabte. Så disse 2.000 tons har en værdi på 50 millioner på lokalsamfundet, og det blev ikke opfisket, fordi der var for få, der havde kvoter eller licens. Det er meget nødvendigt, at vi udnytter disse bedre på baggrund af arbejdsløsheden, hvorfor vi også vil arbejde for, at man sikrer, at alle kvoter fremover også bliver opfisket. Hvis vi vender tilbage til den seneste meningshøring, så opinionsmeningsmåling, så ifølge dette, så vil så kan man forestille sig dig som vise form for Naalakkersuisut. Det er, I skal jo samarbejde og forhandle efter valget. Får vi så et ubegrænset fiskeri efterfølgende? Jeg har erfaringer inden for fiskeri, erhvervet, jeg har også erfaringer omkring vores natur. Uanset hvad man vil, så er det sådan, at der er vinter, storme i Nordgrønland, og selvom man får en kvote, så er der måske ganske få dage, hvor man kan fiske, og det er den natur, der er, som naturen gør. Men vi bør kunne give dem, der har muligheder for at fiske yderligere, fordi der er jo ikke tale om, at der bliver fanget mange tusind tons. Der er kun tale om ganske få mængder, fordi vi ved jo, hvordan naturen selv normalt plejer at begrænse fiskeriet.
Fiskeriet skal også kunne drives rentabelt, og det kræver, at der også er mere fisk at udnytte. Nico, det er også vigtigt at mærke, at vores lands økonomi og vores cirkulation, økonomisk cirkulation i samfundet er sit baggrund i, at vi i samfundet er medejere af 16 aktieselskaber, som direkte konkurrerer imod resten af det grønlandske samfund. De kvæler konkurrenter, vi kan blot nævne Royal Greenland, og Royal Arctic Line har også et monopol på fragten. Vi kan ikke selv reformere fragtområdet, fordi der er monopol, og på baggrund af hvilke interesser. I forbindelse med vores deltagelse under Læstjærkoalition, så prøvede jeg på at komme frem med det således, at vi sikrede, at vores selskaber ikke længere konkurrerede mod resten af samfundet, og at vi tog det op til debat. Men jeg håber, at disse bliver taget op i forbindelse med den kommende tid. Vi kan ikke blot sige og påpege forskellige forhold. Vi kan ikke ændre den, hvis vi ikke ændrer det bagvedliggende ting. Og det er der, partiet nu gerne vil bore dybere i det, og det er derfor, vi også bliver forfulgt. Uden før vi forlader fiskeriet, så har kun ABK foreslået privatisering af Royal Greenland, således at grønlandske lokalinteresser kan købe sig ind, for eksempel overtage en del af fabrikkerne, og kan vi begge være enige i det? Altså, det står i vores partiprogram, eller vores det er noget, vi var først ude med, at Royal Greenland skal privatiseres, inklusive Royal Greenlands trålere. De unge, som ønsker at starte som fiskere, der er ingen kvoter til dem. Og i forbindelse med privatiseringen, så skal virksomhederne også overtages af grønlænderne og det grønlandske folk. Det kunne under ingen omstændigheder være rigtigt, at unge fiskere ikke har kvoter, fordi selvstyrets selskaber er dem, der kører fiskeriet. Sådan kan det ikke være. Det vi selv kan køre, det skal vi køre, og vi skal lade de unge også køre deres eget erhverv. De to største virksomheder, de styrer med os som tilskuer, og vi er, og det er det, som vi som politikere vil kæmpe imod. Ressourcerne skal tilbage til det grønlandske samfund. Vi var de første til at fremkomme med, at Royal Greenland skal privatiseres. Det gjorde vi før, kun KNPK sagde det. Og så det vil så sige, så vil det kun være to ejere, to selskaber, der ejer det hele. Og det er også på den måde, at indlandingsanlæggene også skal reorganiseres på en anden måde. Fordi Royal Greenland kvæler de nye selskaber. Det skal være den anden vej. Så frem det skal være konkurrence, så skal selvstyret, skal selvstyret ikke deltage. Lad de private konkurrere mod hinanden. Grønlands selvstyres aktieselskaber, de bør privatiseres, og det skal ikke kvæle de private. Privatisering af Royal Greenland. Jeg vil lige vil sige til min mand, at jeg vil også gerne lige sige noget. Jeg ved godt, at Royal Greenland har meget magt, men det er på grund af
Det er lovene, der er blevet vedtaget i begyndelsen af 90'erne, at kystnære fiskere nærmest er blevet udryddet. Og så voksede de store trollevirksomheder. Og så er det dem, der bare sidder ned og fylder penge i deres lommer. Vi mener, at ændringen bør være sådan, for eksempel Uummannaq, som er et stort hele fiskedistrikt, og hvor der også er mange værdifulde ressourcer. Dem i Uummannaq bør selv med selvvalgt borgmester skal kunne forhandle, hvilke anlægsopgaver, der skal anlægges. Således at de også får lov til at kunne lave deres egne lov, fordi det grundlæggende lov i hele verden, og det mest nyeste i Sydafrika, er blevet lavet i Sydafrika. De er lavet således, at hvis vi forestiller os, at vi i Sydafrika, så skriver dem fra Qaqaqaqsuaq, at forholdene er sådan og sådan. Og det her er noget, som vi er blevet enige om i fællesskab, og det er så på den måde, at en lov bliver til, og den bliver så vedtaget som lov. Men med hensyn til det fiskeriet, så frem på Royal Greenland skal ændre, så er det en oplagt mulighed af, at dem i Uummannaq også forvalter det, der angår hele fiskeriet. Og med hensyn til fragt og videre distribuering, så foreslår vi, at vi også skal etablere et udenrigshandelskontor eller departement. Og på den måde vil vores samarbejde med med udlandet blive mere aktivt. Vi skal til at afslutte. Parti Inuit, når I taler om reelle tal og forhold, så er det svært at finde ud af, hvordan man skal forstå jer. Og når I lover noget, for eksempel det der med at få etableret udenrigsdirektorat, eller udenrigsdepartement, eller handelsdepartement, udenrigshandelsdepartement. Lover en masse ting, selvom I ved, at det ikke vil blive realiseret. Nå, altså, det er jo op til dig, hvordan du vil formulere dine spørgsmål. Jeg har forklaret undersøgelsens resultat, men det der er baggrunden for de ting, vi skal have ned. Så vi er kommet med et eksempel om, at vi har alkoholproblemer. Vi har ikke nogen tydelig alkoholpolitik. Hvorfor? Vi vil gerne have en politik, alkoholpolitik, at altså det sted, hvor man sælger alkohol, skal tages væk fra butikkerne. Og så skal vi så også have forlænget værtshusåbningstiderne. Det vil så eliminere forstyrrelse af naboer og børn. Og når der for eksempel er månedslønsudbetaling, er der en masse ballade, og politi får meget travlt. Vi bør sprede lønudbetalingsdatorerne, og folk vil blive mere rolige, og der vil være færre børn, der bliver ramt. Vi bør kigge på os selv som et samfund, når vi skal tale om vores problem. Det er måske det, der kan være svært at forstå for nogen af vores partiprogram. Nadarak, selvom I er nye for os, så viser din sidste undersøgelse, at omkring 14-15% ønsker at vælge jer, eller at stemme på jer, for at være med til at danne en regering, at det måske ikke er nok mænd. Men hvis I skulle være tunge på vægtskål, hvad ville jeres krav så være? Altså, den undersøgelse, selvom det bare er en undersøgelse, så giver den jo også kræfter. Det, vi vil kræve, det er, at
der med hensyn til, at det bolig, at huslejen nedsættes. Der er en IAS, et lut IAS, i sæt IAS her endnu. Altså, så meget kan det ikke være. Og folk synes, det er hårdt med deres husleje. Vi vil arbejde for, at huslejen nedsættes, fordi vi kan se, at arbejder og andre med det bemændede kæmper for at få en tilværelse til at køre, fordi de bruger det meste af deres penge til husleje. Herudover skal uddannelsesmulighederne forhøjes. Det vil arbejde stærkt for, fordi vi tror, at grønlænderne kan erstatte de udlændinge, der er her, og kan tage roer i samfundet, således at vi også undgår at tilkalde udfrakommende arbejdskraft og bruge penge på at videreuddanne dem. Vi vil bestræbe os på, vi vil kæmpe for, at dem, der har gode evner, får flere gode evner. Og så vil vi også bane vej for, at fiskeriet føres til eller forbedres mere. Så frem vi skal være med i en koalition, så er vores krav, og de ting skal ordnes, hvis vi sammen samarbejder med os. Vi siger tak til partimedlemmernes formand Hans Enoksen og partiets formand Nico Olsen. Tak fordi I kom her til aften. På mandag aften blev det Inuit Ataqatigiit og Siumuts formand. Men der er også her på søndag kl. 2 grønlandsk valgdebat. Tak for i aften.